Halløj folkens. Hej. Selvom der ikke er så mange, der ser den. Ja, vi skal rangere alle Assassin's Creed spil. Fra 1 til... Hvor mange der nu er. 1 til 10. Til når der er lidt flere end 10. Nej, altså ranking 1 til 10. Ja, 1 til 10. Ja. Okay. God start. Vi hopper bare ud i det. Vi viser noget gameplay undervejs, mens vi taler. Ja. Og så giver vi en final rating. Og så kommer det er sådan en kronologisk rækkefølge, så vi starter med de første spil til sidst. Så lad os hoppe ind i det. Første spil. Assassin's Creed 1. Første i serien. Ja. Den er ret moderat. Der er ikke særlig meget at sige om den. Nej, ja, det var meningen, at det skulle være sådan en Prince of Persia. Men så lavede de den om til Assassin's Creed af en eller anden grund. Så... Men overall så er den meget godt spil. 6 ud af 10. Men det er meget gammelt. Ja, den sådan var 2009 eller et eller andet. Ja, noget i den stil. Ja. 6 ud af 10. Næste spil. Næste spil. 2'eren. Assassin's Creed 2. Ja. Meget godt spil. Firenze, 1400 og... Grøn Langkål. Ja. Det ved jeg ikke. Et af mit yndlings Assassin's Creed spil. Ja. Den er vel okay. Altså, det er nogle af de bedste. Ja. Storyen er perfekt. Ja. Det kan på også. Med Leonardo da Vinci og det hele. Ja da. Tror jeg den. Den får 8,5 ud af 10. 8,5. Ja. På grund af, at det er et fantastisk spil. Ja. Assassin's Creed Brotherhood. Brother. Ja. Den foregår sådan i Rom. Ja. Ja. Så jeg har ikke prøvet at spille den endnu, men jeg har set gameplay. Kratos. Ja. Jeg har faktisk heller ikke spillet så meget af den. Jeg har kun sådan spillet de første par timer. Fordi det kedede mig. Men alligevel så var det faktisk ret godt. Det var bare lige det der med, hvor vi skulle kæmpe i spillet, der ikke lige var det bedste. Det var sådan lidt... Sådan der. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Det gør jeg sikkert ikke. Så den får en 6 ud af 10. Revelations. Assassin's Creed Revelation. Den har vi ikke spillet. Nej. Men det var de to eneste spil, vi ikke har spillet. Eller jo, jeg skal have spillet lidt. Vi har heller ikke spillet den sidste. Assassin's Creed Shadows, som vi ikke spillet. Ja. Så Revelations, ud fra hvad vi har set, så bliver det en 6 ud af 10. Ja, altså... Ligesom Brotherhood. Det er sådan, hvor Ezio, han er blevet sådan en gammel mand eller noget. Ja, det er lidt goofy. Ja. Assassin's Creed 3. Det er en af favoritterne. Sigurd kan fortælle lidt mere om det, fordi han har spillet det hele næsten. Så det foregår jo i hvad nu? Boston, Washington DC og New York. alle homesteads handler om jeg har bare glemt alt hvad det handler om. Det er en der hedder Connor. Ja, Connor, som er indfødt og som vil kæmpe sammen med George Washington for at frigøre kolonierne og sådan noget. Ja, og så kommer man ind i sådan et hus med hvad nu han hed. Ham der den gamle mand der. Ja. Ja, men overall fantastisk spil. Jeg elsker historien. Parkour, godt. Kæmpe stilen. Og man bliver introduceret til at sejle. Det er virkelig badass, når man kæmper sådan mod de der redcoats der. Ja. Puha. Ja, det er rigtig godt. Altså, også sejlads og sådan noget. Det, ja. Pissehamrende godt. Og sidequestene kan godt blive lidt lange, men de er stadig fantastiske. Stor outfit collection og alt muligt. Customization og sådan noget. Ja. Det er spidsklasse. Så derfor bliver det 9'er. 9 ud af 10. 29. Og så kommer en af de bedste spil, jeg lavede så bagefter. Assassin's Creed Black Flag. Det er sådan det bedste. Ja, det er det bedste. Sådan,
en pirat, som sådan stjæler en assassins tøj, og så går han sådan ind og snakker med en eller anden gammel mand. Okay, det er lidt længe siden, vi har spillet spil. Men jeg startede... det er faktisk det spil, der introducerede mig til Assassin's Creed. På grund af, at... hvad hedder det nu? Jeg kunne huske, at jeg fik en Xbox 360 af min bedstemor, eller min mormor, i julegave. Og så var det tilfældigvis installeret på det. En disk, jeg fik af min onkel. Så det er det første spil, jeg spillede, og jeg har sådan 400 timer på det på min Xbox. Jeg spillede det først færdigt for sådan et år siden. Men det er stadig godt. Det er også derfor, at det er det deres bedste spil. Og sådan, mappet er kæmpe, og der er bosses, der er tilsammen fede. Det eneste dårlige ved spil, det er sådan, hvor man går sådan i fremtiden. Ja, sådan noget. Og sådan, hvor man skal følge efter folk og sådan noget. Ja. Det er ikke lige det bedste. Men altså, det er godt skruet lidt ned for det. Alt er godt ved det spil. Bare lige, det er sådan... Ja. Jeg ved ikke lige, hvad der sådan gør det sådan til 9,5, som det er. Ja, den 9,5. Der mangler bare et eller andet. Ja. Men det er det højst rated spil på den her liste. Og der er også en god grund til det. Ja. Så ja. Næste spil. Assassin's Creed Rogue. Asger elsker den. Jeg elsker den. Men jeg hader den. Og hvad er grunden til det? Grunden til det er, at jeg synes, de prøvede at lave noget, der mindede om Black Flag, men det mislykkedes bare kæmpe. Jamen, okay. Nu giver jeg lige hele historien her, okay? Assassin's Creed Rogue. Den skulle sådan lige smuttes igennem for den gamle generation af spillekonsoller til mellem Black Flag og Assassin's Creed Unity, som var den nyere konsol og sådan noget, PlayStation 4. Og så havde de ikke så lang tid til det, så derfor brugte de meget af de ting, som er brugt i Black Flag. Og man spiller som skurken, men det synes jeg er cool, fordi at jeg ved ikke hvorfor. Men ja, jeg hader tilbage. Men det synes Asger åbenbart skulle være en... det er et godt spil. 6,5. 6,5. Jeg synes, det skulle være en 4. Jeg synes, det skulle være en 7'er. Ja. Ja. Så, ja. Han vandt egentlig i det. Men 6,5. Jeps. Den er lort. Videre til det næste. Vi kan ikke tale om Rogue mere. Vi skal til Unity. Unity. Den er god. Som blev lavet det samme år som Rogue. Ja, den samme uge. Ja. Det er så storebroren til, eller lillebroren til Rogue, og han er så en del mere ikke et fejl. Altså et praktisk eksemplar. Altså starten, den startede ud lidt glitchy. Ja, sådan, nej, hans far er død, og han var templet eller sådan. Ja, og der var sådan en fejl med, at deres ansigter det forsvandt, og så var det kun sådan deres øjne, der var tilbage. Det er lidt mærkeligt. Men bangerspil. DLC'erne også. Der er kun én. Ja, men DLC'en er fantastisk. Dead Kings. Ja, den er god. Outfitsen er fucking seje, og jeg elsker den franske revolution. Ja, den franske revolution. Det var en færdig begivenhed, men jeg kan godt lide historien. Men den gjorde noget godt. Så det var altid den gjorde noget godt. Det er sådan, man fik ham, ja. Ludwig. Ja. Så derfor skal det være en 8,25. Ja, 8,25. Vi blev lidt i tvivl om, hvad den skulle have, så vi gav den bare et eller andet mærkeligt nummer. Ja. 8,25. 8,10. Jeg tror, vi er over halvvejs nu. Assassin's Creed Syndicate. Den synes jeg er god. Men det er nok mest grund af mig og Asger, sådan bare køre folk ned den hestevogn i spillet. Ja. Og goofer rundt. Ja. Altså, der er lidt for mange togstationer. Ja, de er sådan ploppet rundt på en måde, sådan bum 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 bum. Altså, ja. Der er også mange, der synes, at det ikke er så godt spil, men det forstår jeg ikke, fordi at det er måske fordi, at den foregår i en industriel revolution, og ja, det er nyt for Assassin's Creed at have sådan. Jamen, både fordi det er sådan noget moderne, men folk de synes, at den sådan var lidt for sådan glad, og de laver for mange jokes i forhold til, at det er sådan en meget mørk tid. Ja. Ja. Men
Vi synes, den er god, så den fortjener en 7 ud af 10. Jeps. Ret decent. Hold da op. Assassin's Creed Origins. Okay, det var lidt dårligt. Assassin's Creed Origins, yes. Smadret skrift. Origins kan jeg egentlig ikke sige særlig meget om. Det er sådan Egypten. Ja. Jeg synes ikke, at jeg fik sådan super meget glæde der. De begyndte at komme... Origins, det der, hvor de begyndte at komme sådan ind i open world og RPG, og det kan jeg ikke så godt lide. Jeg kan bedre lide sådan... Hvor det sådan historien, det handler om, og ikke sådan en enorm verden. Ja, så den får... Hvor meget får den? 6 ud af 10. 6 ud af 10. Vi kan sige særlig meget. Og så har den også en bror som Assassin's Creed Odyssey. Den kunne jeg en del bedre lide, men den kunne Aske åbenbart ikke lide. Ligesom... Jeg har ikke spillet den. Ja, det har jeg. Jeg synes, den var rigtig god. På grund af det customization, banger og loot. Alt ved det var godt. Kampene, episke. Combat, nice. Parkour, nice. Man kan også sejle, ligesom en del af de andre spil. Det er banger-spil. Jeg gætter på, at det ikke lige så godt som Black Flag. Nej, ja, eller 3'eren. Men jeg kan godt lide det. Det er bare lidt fucked up, når jeg spillede det på computer for første gang. Så controls er lidt mærkeligt. Ja. Men derfor fortjener den en 6 ud af 10. På grund af Asger, han trækker noget rating. Ja. Det næste. Assassin's Creed Valhalla. Det er faktisk den laveste på listen, den her. På grund af, så er de lavet den. Det er sådan, de første par timer, de er sådan okay. Du er i Norge, du kæmper mod ham her, en stor fyr. Jeg glemmer og jeg er i spillet. Du er Sigurd. Ja, Sigurd. Ja, men altså du kommer sådan over til England, og så er det bare sådan open world. Og så er spillet sådan 800 timer langt. Og det er lige lovligt langt for mig. Ja, altså ikke 800 timer langt, men det er stadig. Jamen, det synes ja. Så 4 ud af 10. Ikke den bedste rating. Ja. Og så kommer vi til de helt nye spil. Så med Mirage og Shadows, men sammen med Mirage først. Mirage. Kom ud i 2023. Ja. Der var rigtig meget hype for det her spil. Men jeg synes ikke, sådan den levede op til det. Ubisoft, de sagde sådan, at de ville gå tilbage til deres rødder med det gamle Assassin's Creed. Det gjorde det også en lille smule. Men det blev bare rigtig dårligt. Altså, jeg synes, det var sådan okay. I forhold til, altså, måske var prisen lige lovligt højt. Sådan 600 kroner. Jeg betalte kun 400. Okay, næste. Shadows. Assassin's Creed Shadows. 4 ud af 10. Ja, det er sådan Japan. 5 ud af 10, 5 ud af 10. Japan, der er sådan en eller anden, der hedder Naue eller et eller andet, og så er der en, der hedder Yasuke eller et eller andet. Det er sådan en stor mand. En stor samurai. Stor mand. Og han er ikke så god til Assassin's Creed. Han er ikke særlig god til parkour, han er virkelig langsom. Og så når han prøver at hoppe ned i en halmballe, så springer halmballen i luften. Ja. Så det er ikke lige det bedste. Og så er der også en del overprice på det. Det er sådan 800 kroner. Ja, færdigt. Ja. Tragisk. Til forhold til de andre spil, der er på Steam lige nu. Der kommer også nogle andre Assassin's Creed spil sådan de næste par år. Sådan et Black Flag remake, som jeg har hørt ikke bliver så godt. Og et land, der foregår i 1600-tallet i Tyskland og sådan noget. Jeg har også hørt, der kommer sådan en Netflix collab med Assassin's Creed, som er lidt mærke. Ja, så... Men listen er nu fuldført. Listen er fuldført. Så ja. Det var det. Vi ses. Vi ses. Vi kan lige sådan komme op med sådan en fine rating. Ja, det bedste spil, det er Black Flag. Ja, det værste det er Valhalla. Ja, så... Tusind tak for at I så med, hvis I gad at se så langt her i videoen. Selvom at der stadig kun er sådan 20 mennesker, der ser den. Ja, men vi laver bare lige den der lasremmer. Tak for at du så med. Hvis du lige kom ind, så er det lige stoppet.
Jeps. Det forstår jeg ikke, hun vil sige, at have set Stormester. Men hej. Ja.